1,000 years ago. 2,000 years ago. 2,000 years ago. Chance til Nordsjælland og friløberen. Hiller Lansing på Abu Francis. Ej, det er en stenskilde i den her. Ja, du kommer igen, Nordsjælland. Attacke! Lansing. Ej, hvor godt taget med. Fantastisk ledestrøm. Og Horsens med afstand bedste. Lansing på spil igen. Spiller godt. Gæsterne tæt på Rotman får scoret til 3-0. Ja, det skal han vel egentlig. Ja, det skal han. Strunk er ved at tage den for at prøve lige at se et opspil. Rygaard falder ned i det rum. Kvist ved ikke, hvad han skal. Og igen en bold indenom. Ja, Michael Lump gør, hvad han kan for. Til sidst til en rigtig fin reaktion derinde. Bolden bliver enten rettet af lige foran ham, eller stusser grimt. Ja, det er Jonas Thorsen i det forreste område, der kommer til at hætte den mod eget mål. Super redning, super refleks. Fischer med indlæg mod en dårlig. Bjarke Jacobsen vinder duellen, og Lansing gør sit arbejde. Det er underløbet af Nielsen. Ja, den er farlig, Victor Nielsen. Den er ikke nødvendig, den der. Der har vi set målmænd falde ned og blive skadet før. Nu der har været chancer til en døje og stage undervejs. Her var der ved at være en til. Lansing og klirret fra AC Horsens. En døje får den med. Ny mulighed til en døje. Men den her gang er Lansing vaks og havde læst, at senegaleseren ville afslutte i langt hjørne. Til Jung. Plads til indlægget fra Jung. Hårdt indlæg fra Jung. Og det kommer han godt ud til Lansing. Der er kvalitet i det ellers over fra venstre side i Brøndby. Ja, super kvalitet. Rigtig fint indlæg af Anthony Jung. Så må man sige, at Lansing han, er godt vundespil. Han holder fast i den. Han kommer altså knaldhårdt. Sætter Thorsen fuldstændig af. Gammelby stadigvæk. Afslutning fra Gammelby! Sikke en tur af højbakken, som meget vel kan være blevet snydt for et hjørnespark, ja, her. Men alt hvad der går forud, fremragende. Det er glimrende for ham. Det var faktisk presset lidt derude, Jens Martin Gammelby her. Løser den fint. Men bare på ren fart sætter Jonas Thorsen af. Så bruger han lidt i en blindgyde, skulle man tro. Men fortsætter. Og Lansing redder den. Det kan vi se fra vores vinkel. Kan vi ikke det? Der er lige skum på. Det ved jeg ikke, om der er. Og det ligner i hvert fald Kasper Fisker med en adskruet frispark over mod Junger Arter Juri. Lansing kommer godt til. Junger, ja, vil gerne have den. Den skulle han have kastet ud, skulle han ikke det? Her er det godt. Junger her, Gammelby. Det er godt nok. Vores redning. Ja, det er klasse. Det er en super redning. Lige nu har de
Hjalmand tilbage for at forsvare sig på indkastet fra James. Den bliver stillet videre. Det er Nikolajsen, der er meget tæt på en god reaktion fra Lansing. Får chancen en gang mere her, Nikolajsen. Op. God redning fra Lansing. Stadig et lidt overskud. Det er en målmand, der... Så her Mark Litter. Kan godt afslutte Mark Litter med god fodbold af Michael Lansing. Nej, et par gode. Mark Litter alene. Fortsat Mark Litter til venstre benet. God redning igen af Lansing. Den minder meget om den redning, han også havde på Mark Litter i første halvleg. Svendsen kan gøre det til 3-0. Sander Svendsen. Glimrende redning af Lansing. Stor afbrænder. Den skal han omsætte.